Det var på den himmelske fredsplads i Beijing, hvor Folkerepublikkens præsident Xi Jinping tog imod. 1 kilometer væk, som har betydning for, hvor mange jobs vi har kæmpet. Dag ud, dag ind, uge ud, uge ind, måned for måned. Det har været hårde tider, vi har gjort ting, også ting, der har gjort ondt. Det er klart, det har ikke været ting som... Særligt vigtigt at huske det valg i dag. For EU er nemlig godt i gang med at underminere det velfærdssamfund, som vores oldeforældre, bedsteforældre og forældre har brugt generationer på at opbygge. Og her er det vigtigt at huske, at højrefløjen lader befolkninger i stikken i hele Europa. Lagde Team Saxo Bank om at udkonkurrere sig selv.